Hej, mit navn er Cecilia de la Coeur. Jeg har lavet et forløb til dig, der gerne vil lære at bringe dig selv i balance. Måske står du over for en udfordring eller et vendepunkt i dit liv, og er klar til en udvikling, som omfatter hele dig. En udvikling i en helt anden kaliber, end du måske kunne forestille dig muligt. For mig at se sker magien, når vi integrerer vores viden. Når vi integrerer vores viden i vores celler. Når vi får det integreret i vores fysiske krop, i vores følelsesliv. Og vi får åbnet for kanalerne, så der bliver fri adgang. Jeg er den overbevisning, at der ikke er noget, du mangler at forstå, men at der er følelser i os, der savner at blive forløst. Så for at vi kan tage udviklingsrejsen fra fastlåst til frigjort, skal vi ned og møde de her følelser. Vi skal ned og være med dem, for at kunne transformere dem. Så det her ikke bare er en udviklingsrejse, hvor du forstår noget nyt, eller opnår nye konklusioner, men kommer helt ind og får det integreret i hver en celle, og kommer helt ned og får det mærket, får det forløst, så der kan blive plads til dig. Så hvis du vil med på en udviklingsrejse fra fastlåst til frigjort, så er det her forløbet. Jeg har sammensat det hen over 3 temaer. Et tema, der hedder forløsning. Et tema, der hedder samling. Under samling går vi ind og er med det at få samlet elementerne i dig. For mig at se er det også det, som er hoved, krop, barn, voksen. Vi går ind og finder ud af dine ubalancer og får det forenet. Og så har vi en fase, der hedder udfoldelse. Fordi det for mig at se er enormt vigtigt at få dig bragt med helt ud over. At få dig givet plads til det, og så du får lov at få den mulighed med også. På det her forløb vil du lære at skrue på de 4 elementer, som jeg mener er dig. Din fysiske krop, dit følelsesliv, dit mindset og din spiritualitet. For først når vi kan være i balance og i flow med det hele, er der mulighed for virkelig at opnå og få rigtig glæde af livet. Det er der, vi kan være her autentisk. Det er der, vi vil opleve, at løsninger er mulige på en helt ny plan. For uden for eksempel vores spiritualitet, er vi ikke i stand til at åbne eller se os ud af det. Det er i hvert fald rigtig ofte, at vi lukker af på den kanal, og så føler os fastlåste. Og derfor vil jeg så gerne have, at du kan være med hele dig. Også din fysiske krop, dine følelser og dit mindset, så du får glæde af det hele. Du vil lære at blive i stand til at mærke dig selv sådan helt subtilt. Fordi det for mig at se er enormt vigtigt for at kunne hjælpe sig selv. Og så vil du givetvis opleve, at dit energiniveau stiger. Du vil givetvis opleve en glæde på et helt andet plan. Det kan samtidig føles, som om der er sådan en helt ny døre i livet, der åbner sig. Fordi det kan være så anderledes at komme ned og få fat i noget, hvor man har haft lukket af overvis. Og så vil vi sammen lave en håndbog til dig, som bliver din individuelle håndbog. En guidance til dig, som du kan bruge senere til at huske, hvor var det jeg gjorde, eller hvordan perspektiverer jeg den blinde vinkel. For mig at se, at det her er et forløb til dig, hvis du kunne tænke dig at lære at komme op og stå i din egen grace. Så du i fremtiden ikke hverken bliver afhængig af mig eller en anden mentor. Men at du kan få lov at stå og være din egen. At du kan få lov at stå i den situation, at du ved, hvad du behøver for at komme derhen. Og du kan mærke det, så du kan blive din egen guide, Jens, og ikke behøver andre guides. Så vil du med på en rejse, hvor vi kommer helt ned og forløser følelserne, for at bringe dig i spil. Vil du med på en rejse, hvor vi kommer helt ned og får fat om det hele, hvor vi går fra fastlåst til frigjort, så kunne det her være et forløb. Jeg glæder mig til at tale med dig. Hej.